I stay weird to that, man. Det har jeg fandme aldrig set noget lignende før, det der. Det er ikke sådan nogle balloner der. Så hurtigt flyver de ikke. Det ligner jo, ikke? Jo, der var også en lidt tidligere. Samme farve. Og lige nu filmer vi stiks ud. Det der, det er UFO. Det er stiks ud, vi filmer her. Så hurtigt flyver de ikke. Fuck er det der? Fuck. Hvad helvede? Så kræfter mig, jeg skulle se en UFO. Det der, det er ikke noget fly. Hvorfor siger det så ikke noget?